Ja, men. Vi har lagt på med det. Det er blødt. Der blev en lille smule spættet der. Jeg ramte jeg selv i et eller andet form for spor. Thank you.
Hvad skal man så? Vi skal så op ad det der, eller hvad? Hvad er I? Træet. Stabilt stiger. Og der er solspor. Damn you, hardtail. Så der. Sådan en spor. Høj gear. Så er det godt, hvad det kunne er blot. Man ikke har kørt her før. Der er mange glat rødder. Man drejer, og så sker ingenting.
Så er jeg sådan set nået en hel tur.